Kan I huske, at paven døde? Han blev udstillet i Peterskirken. Nej, ikke mens han døde, det var bagefter. Det var et tilløbsstykke. Der var masser, der gerne ville se en død pave. 18.000 mennesker i timen gik forbi paven. Det er mange mennesker. Hvis man stiller 18.000 mennesker i en række efter hinanden, så er den cirka 6 km lang. Hvis det ikke er amerikanere. Det vil sige, at de skulle gå med 6 km i timen for at nå forbi paven alle sammen. Det er 1,66 meter i sekundet. Paven var cirka 1,66 meter høj med hat. Og det vil sige, at hver enkelt person har haft 1 sekund til at passere paven. Det er så hurtigt, man kunne have lagt en vikar. Det kan folk ville stadig bare gå hjem derfra og sige, de så som han ligner Frank Jensen. Den her joke lavede jeg på tv og blev anklaget for blasfemi. Så let er det. Det er jo ikke en blasfemisk joke. Det er en logistik joke. Paven er jo ikke Gud. Altså, hvis paven er Gud, kunne alle jo bare starte deres egen religion ved at folde en gammel mand i læder. Var den over grænsen, den der? Jeg laver gerne grin med katolikker, det er helt i orden, synes jeg. Hvis man går over grænsen, kan man bare skrifte. Det er sådan en god regel, synes jeg. Jeg har kaldt paven en gammel mand af læder, hvad koster det? Uha. Så indhenter jeg lige et andet tilbud også. Jamen, det må være sådan, det er, ikke? Nede i de der katolske lande, hvor de har flere kirker i samme by. Man er da lige rundt og hører, altså. For det er jo den enkelte præst personlige vurdering, ikke? Altså, jeg tror ikke, jeg har sådan en stor bog fyldt med alle synder, hvor de bare slår op. Altså. Så du har kørt spritkørsel på fortovet og ramt en herreløs hund, der blev slynget op i et træ, hvor den ødelagde frugt for 80 kroner. Den har vi her. Så skal jeg bare lige vide, havde du vinterdæk på? Man må gerne lave grin med religion. Altså, det er jo et spørgsmål om at overleve for pokker. Der står så mange fjollede ting i nogle af de bøger der. Der står i den kristne bibel, at hvis man arbejder om søndagen, skal man dø! Det går man ikke præst. Eller håndværker. Det må også være trist at være den eneste, der sidder til alle FCK's hjemmekammer og råber blasfemi! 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 What? Gud er sur! Det er bort, hvis vi får stenespillerne, ikke? Det må man godt! Der er ting, man også må, nemlig. Man må også gerne sælge sine egne børn som slaver. Men ikke om søndagen. Der står også i Bibelen, at man ikke må gå i tøj vævet af to slags garn. Hvor mange er I i farzonen nu? Er det noget uld polyester, det der? Er det hjemmehæklet? Okay, du har ikke noget vaskemærke, du burde have tjekket eller sådan noget. Den der er helt klart i farzonen der. Du spotter muligvis den kristne gud med den opførsel. Det var det, Anders Fogh skulle have sagt til den egyptiske ambassadør, ikke? Står du der? I en lille vest af bomuld viskose og kræver en undskyldning af mig?